genbruger den varme, som vi før bare har lukket ud til grovsporene, til opvarmning af lokalerne og til varmt vand i f.eks. slagtafdelingen, som skal bruge rigtig meget varmt vand til rengøring. Vi har sparet rigtig mange penge på vores fjernvarmeforbrug. Cirka 70% har vi sparet. Vi har egentlig brugt de erfaringer, vi har gjort os af for Hørup af i de næste butikker, vi har moderniseret. Det vi har fået ind, det er de her units, så vi kan lave varme til os selv og kan sælge det. Vi gør det ikke alle steder, men det håber vi på snart kan komme til. Tilbage i 2015, der brugte vi 5,5 millioner til el, varme og vand. Og her i 2019, da vi gik ud over, der har vi brugt lige godt 3 millioner, så vi har sparet godt 2 millioner. Og vi har sænket vores CO2-aftryk med 43,44%. Det varmer jo omkring hjertet, når man kan gøre noget godt for miljøet. Og vi har ligesom besluttet os for, at vi vil være med til at sætte aftryk på klimaet, og ikke bare i Danmark, men i faktisk hele verden. Vi vil gerne have, at vi kunne være med til at påvirke udviklingen af det her. Det har overhovedet ikke været svært. Altså tværtimod vil jeg sige, så kører det meget mere problemfrit, end det gamle anlæg gjorde. Vi har haft utrolig få reparationer, og det kører egentlig bare derudad.